Hej og velkommen til. I dag skal det handle om håndpolering. Vi skal kigge på, hvordan vi fjerner de her irriterende vaskeridser, som den her bil har fået. Vi skal gennem 3 forskellige trin, hvor vi skal starte med at rense lakken, hvorefter vi skal hen og polere, og slutvis så skal vi hen og lakbeskytte. Det her det er noget, som alle kan finde ud af. Det kræver ingen tidligere erfaring med bilpleje overhovedet. Og det skal vi nu prøve at gennemgå, fordi det vi skal starte med, det er, at vi skal hen og naturligvis først at rengøre lakken. Til det har vi lavet en almindelig bilvask af den. Men stadigvæk så sidder der altså en masse snavs her på lakken af bilen. Det kan vi høre, når vi kører hånden henover. Og det vil altså sige, at der sidder stadigvæk en masse fastskruet snavs nede i. Det skal vi have op. Til det kan man bruge en klæbebar som den her. Den kommer i det her tilfælde i en æske på 150 gram. Den har jeg delt i 3 og står nu her med ca. 50 gram clay. Det er ler, som er super effektivt til at fjerne alle urenheder, når det bliver glidet over lakken. Al snavs, det absorberes herinde i. Og måden, hvorpå det fungerer, det er blot at sprøjte noget glidemiddel på overfladen, tage sin klæber, køre i ligelige strøg, sådan her. Det er klart, når man står derhjemme og laver det her, så skal man naturligvis ikke tape op, men det er blot for at lave en klar linje, og hvor vi kan se forskellen både på før og efter. Nu her, der har vi klædt lakken, og som vi kan se her, der har altså siddet en masse snavs ned i, som simpelthen forsvinder op i her og bliver absorberet. Vi kan folde den en gang til, og så kan vi faktisk fortsætte resten af bilen rundt. Det gør vi ikke i dag. Der tager vi blot det stykke her og demonstrerer på. Det var det første trin, og nu her der skal vi så til at tørre af. Sådan der. Nu har vi gennemgået det første trin, og som vi kan høre her, så er der tydelig forskel. Vi kan se, at der er kommet mere dybde i lakken, kan jeg i hvert fald se herover, samtidig med, at vi også kan høre forskellen. Nu her kan vi begynde at polere lakken, altså fjerne alle ridserne, som den har. Til det skal vi blot bruge en effektiv poleremiddel, og ligeledes også en applikator. Altid husk at ryste. Og herefter blot en lille streg som det her. Og det her er faktisk nok til at polere et helt område som det her. Herefter så drypper vi. Og så kører vi i cirkulære bevægelser sådan her. Nu her har jeg poleret på området i cirka 3 minutter. Jeg vil nu her tørre poleremidlet efter. Og ønsker man at fjerne endnu flere ridser, så polerer man naturligvis bare en gang til. Samme princip. Nu har vi hen og fjernet ridserne fra lakken. Til allersidst er det super vigtigt, at man giver den en form for noget lakbeskyttelse. Til det vælger jeg så at give den en voks herover, som har en hård voks, som der har fantastiske egenskaber, blandt andet ved at den tørrer hurtigt. Den tørrer blot på 10 minutter. Samtidig så er det også en voks, som er super nem at påføre, og den har en hård bund, således at den også skaber en hinde, hvor det er svært at få ridser igen. Til det skal vi blot bruge et lille område som det her. Og der masserer vi også bare ind igen på præcis samme måde. Nu her der har vi nemt og effektivt fjernet en hel del af alle de vaskeridser, der har siddet på bilen her.
Vi har blot ved hjælp af en klæber, hvor vi går ind og renser lakken til at starte med, sørger for, at vi har en fuldstændig ren overflade, inden vi begynder at polere med polermiddel og påføringsapplikator. Og til slut, der har vi så gået hen og voksbeskyttet i, således at lakken er beskyttet i 3 måneder, og den bliver samtidig også mere risefast. Jeg håber, du kunne bruge tipsene her. Har du nogle spørgsmål, er du velkommen til at skrive til morten@shopbilpleje.dk, så hjælper jeg meget gerne. Ellers må du have rigtig god bilplejelyst derude. Hej!